哦。Det intense blik er fedt. Hej, hej. Ja, der er fedt af kameraet. Fedt det der. Og slut det lag. Ja, det er flot det der. Det er flot. Kan du spille håndbrudte en af de mest folkekære tv-kendinger, der findes i dansk fjernsyn? Ja, det kan jeg. Så vi sender dem natholdets intro. Åh! Prøv at høre, den slutter. Yeah! Det var helt vildt.